Succes. Hvad er succes? Hvad har du sat som mål? Og hvornår har du opnået det? Er det at nå 1 million videovisninger? Eller er det 100 abonnenter? Hvad er dine mål? Hvad forventer du succes er? Det er endeløse spørgsmål, jeg stiller mig selv hver dag. Hvor langt er jeg fra succes? Hvor langt væk er jeg fra glæden ved at lave YouTube ikke kan blive større? Er det når jeg ser min kanal er nået 1 million subscribers? Eller er det når jeg indser 1000 abonnenter her skal nok ikke nået? Hvis jeg hele tiden kigger på PewDiePie's subantal. Jeg er ked af at sige det, Jørgen, men din Minecraft-serie, it ain't gonna happen. Jeg tror, der er rigtig mange, som tror, at succes kun kan være penge. Det med at blive kendt på gaden. Og helt vildt ekstreme mål. Men hvem har bestemt det? Succes er langt mere end det. Succes er en fast balance. Fordi det kan godt være, at andre synes, du er succes. Men du er i virkeligheden ikke tilfreds. Det tror jeg, der er rigtig mange på dansk YouTube, der må føle. Og yet igen, her sidder jeg stadigvæk efter fucking 4 år. Det er lige så meget at acceptere, at det du har nået er succes. I stedet for at synke dybt i, drømme af alt og intet andet noget værd. På den måde vil du aldrig få succes. Alle YouTubere starter fra bunden, men det er langt fra alle, der har de samme forventninger. Lad det være op til jer, der ser med, at beslutte, hvad der ligesom skal laves af ting. Nogle gør det udelukkende, fordi de synes det er sjovt og føler sig underholdt af det, imens andre bliver blindet af. Hvis man skal have succes på YouTube, så skal man have det hele fra starten af. Men hvis du lever på, at du skal få succes, så bliver du aldrig tilfreds. Fordi det er aldrig nok, imens andre lever på, det de har opnået, er succes. Succes er ikke noget tal, det er en gejst du får, når du opnår noget, som du ikke havde forventet var muligt. Jeg tror ikke på, at man kan opnå virkelig succes ved at snyde sig frem til et resultat. Fordi det er den samme følelse, du får, når du snyder et spil. Du bliver hurtigt glad, men det var sjældent ved. Succes er en kontrol over, det du laver er godt, og du har næsten aldrig nogen problemer med at finde på noget nyt. Imens den at manipulere og født som en stjerne. De har ikke styr på, hvad de laver er godt, og de ved heller ikke, hvor langt de vil holde. Der er ikke nogen rigtig vej hen til succes. Det er op til dig at finde din vej. Men så længe du laver, hvad du selv godt kan lide, og ikke tænker på, hvorfor det går hurtigere for andre. Fordi du skal ikke være bedre end andre, du skal være bedre end dig selv. Så hvad er dit mål? Er det en video, du brugte en del tid på, som du gerne vil op så hurtigt som muligt? Eller vil du bare have, at din video skal nå 10.000 videovisninger? Det er altid en god idé at sætte din mål lidt lavere, end det du håber på, eller forventer. Fordi så er det ikke et nederlag længere, hvis det går som du håber på. Og på den måde vil du også opnå mere succes. Lige meget hvad du prøver at få succes i, så er der udfordringer. Der vil være tider, hvor det hele virker håbløst. Men tro på mig, når jeg siger det her. Bliv ved. Jeg vil garantere dig, du vil føle succes. Fordi hvis du kan overleve det, så kan du overleve alt. Så bliv ved med at tro på, hvad du laver. Og lad være med at blive påvirket af andre, som venter på succes kommer til dem. Fordi du ved godt, det kommer kun, hvis man arbejder sig frem til det. Intet kommer uden udfordringer. I hvert fald ikke den ægte vare. Så lad mig høre, hvad er dine mål? Er det blive kendt, eller er det få succes? Tag den nemme vej, eller den lange vej. Arbejd sig frem til det, eller få det hele fra starten. Lige meget hvad, kommer din YouTube-kanal til at virke som en tidskapsel. Og du bestemmer selv, hvordan den skal se ud, og hvad du putter i den. Og det med at kigge tilbage på den, er det hele værd. Ja, jeg håber på, at I kunne lide den video her. I hvert fald fik spredt nogle tanker og så videre. Og jeg lige give nogle tips her til sidst, bare lige for at make everything clear. Så hvis der nogensinde nogen, der siger til jer, hey, jeres video, de er shit, så er det allerfleste gang nogle personer, som er rigtig usikre på dem selv, og ikke rigtig har styr på, hvad fanden de er gode til. Du skal huske på, at alle har altid tankerne omkring deres egne fejl, så de tænker ikke om dine fejl, de tænker kun på deres egne fejl. Så derfor kan det godt komme nogle konflikter mellem nogle venner, som du ved, er lidt jaloux på dig egentlig, uden at sige det, men de er lige omkring venner på YouTube. Det kan godt være lidt svært for andre venner at forstå, at du laver YouTube, og hvor meget du går op i det, fordi sådan, YouTube det er deres site, alle gør grin med. De kigger måske på langt større YouTubere som PewDiePie eller Markiplier, og så tænker de, at din kanal, det er jo noget værd skrald, ikke? Altså, du er ikke lige så god som dem, og det er meget svært at blive så god som de store YouTubere, som har masser af penge og masser af erfaring på YouTube og så videre. Nogle er bare født som stjerner på YouTube, nogle kapper det der, som ligesom folk der spiller guitar, som jeg lige skal lære. Men hvis der er noget jeg lært på YouTube, det er at du skal blive ved på YouTube, du skal blive ved med hvad du laver. Det kan godt være at alle idéer ikke er lige så gode, men jeg tror hvis du bruger rigtig meget tid på en idé, ligegyldigt hvad for en idé det er egentlig, så kan du gøre det godt, eller i hvert fald gøre det nogenlunde. Nogle emner er svære end andre, men hvis du bruger nok tid på det, så kan alt lykkes. Lad være med at sammenligne på andre YouTuber, lad være med at kigge på andre folks subscribers og tænke, jamen hvorfor fuck har jeg så mange subscribers? Du stopper på YouTube, fordi det kan ikke lade sig gøre det her. Lad være med det. Igen, du skal ikke være bedre end andre, du skal være bedre end dig selv, for det er kun dig selv, du kan udfordre. Du kan ikke udfordre andre. Og noget af det vigtigste, jeg har lært, og noget som jeg så stadig er svært ved, det er det med, at hvis du er i gang med at lave en video, du er meget stresset over videoen, du vil gerne have den op så hurtigt som muligt,
og du skynder dig måske lidt for meget og tænker, at den video skal være færdig i dag. Hvis det ikke bliver færdig i dag, jamen så skal jeg først være færdig i morgen, og så skal jeg skubbe alle nogle andre ting, og så bliver man fuldstændig stresset, ikke? Lad være med at gøre det. Hvis du er stresset en dag, hvis du virkelig ikke har det mode der, og hvis du virkelig bliver nødt til sådan at kæmpe dig frem til at være positiv, tag en pause den dag. Det kan godt være, at det tager et par dage, før det bliver sådan rigtig positiv igen. Det kan være, at der er en masse konflikter i hverdagen og så videre. Selvfølgelig skal man ikke lægge sig ned, fordi andre ting går galt, men så sæt dig ned, skriv et manuskript måske, find på nogle idéer, i stedet for at sætte dig frem og lave en idé, fordi nogle gange, så går det bare galt, og så bliver du mere stress over det, så skal du til at lave det hele om igen, og så er eksplosionen ligesom sket, ikke? Så spil guitar eller klaver, eller hvad nu du spiller i stedet for, og så ligesom komme med nogle idéer, og så husk at dyrke noget motion, hvis du er YouTuber virkelig, fordi så får du virkelig clearet dit head, og så får du bedre idéer, og så kommer tankerne ligesom nemmere, og idéerne nemmere. Og husk at tjekke Gaming med Kasper / Den Friske Stue ud. Han har brugt en del tid på en video, og jeg synes, han har fortjent ligesom at få en lille shoutout, hvad man kan sige. Så hvis I godt kan lide en lille sketch, så husk at tjekke det link nede i beskrivelsen. Ellers, så have en skide god dag. Hej hej. Nu skal jeg sådan outro-musik det her. Ærligt talt, jeg burde nok rydde op.